Onsdag aften var der proppet med mennesker på Aarhus Universitet. De var alle kommet for at se en bestemt ting. Bræk. Masser af bræk. Så holder man sig. Hvorfor er det sjovt? Jamen, det er jo sjovt at se folk, få det dårligt. Man kender det fra byen. Det var naturligvis det traditionsrige body crashing, som skulle afholdes. Men den vigtigste regel er, at man ikke må spise sit eget bræk. Eller andres. En konkurrence i at spise nogle rigtig ulækre ting og spise rigtig meget af dem. På en eller anden måde så er det jo lidt bizarre, at man står og griner, og folk er ved at blive kvalt i mad. Men på den anden side så er det også utroligt at se, hvordan at folk kan sådan give sig så meget for sådan en åndssvag begivenhed på en eller anden måde. Aftenen bød blandt andet på blodige Marie, tomatjuice med mere. Der var blendet grillbar. Og aftenens højdepunkt, kokju på tid. 3 minutter til at drikke så mange kokjuer som muligt. Kenneth Bøg er stor favorit, så ham giver vi lige et kamera på hovedet. Nu stiller han op for sidste gang i år for at se, om han kan slå den her rekord. Hold kæft, hvor er der bare på, mand. Vi har en stærk attitude herover til højre. Med 29,5 kokke i maven er sejren i hus, men ikke uden kvaler. Smertefuldt, tror jeg det bedste ord. Virkelig smertefuldt. Men sejrens ære overskygger smerterne. Det er ret fantastisk. Jeg havde egentlig sidste år lovet mig selv, at det var sidste gang, jeg stillede op. Men så tangerede jeg rekorden. Og så skulle man være svin for ikke at prøve, se om man kunne slå den. Så det er en lækker følelse. Nu kan jeg trække mig tilbage med ære.